Min forestilling. Performative møder mellem to verdener. To fremmede sidder over for hinanden. På hovedet har I høretelefoner. Mellem dem er lyden af den ene stemme. Ordene formidler personens største frygt. Personerne sidder i stilhed over for hinanden, mens fortællingerne vokser og publikum guides ind i performerens univers, hjulpet af forskellige genstande, som akkompagnerer fortællingerne. Baggrund for projektet. Hvad sker der i mødet mellem to fremmede, hvis munden er lukket, øjnene er nærværende og ørerne er fulde af liv? Et levet liv, den enes liv, fragmenter af drømme, glæder, hemmeligheder, frygt og musik. Kan det få mennesker til at tale sammen? Kan et sådan møde nedbryde fordomme og hjælpe os med at komme ind under huden på hinanden og os selv? I sommeren 2014 gennemførte vi et pilotprojekt, som via performative møder havde til formål at mindske kløften mellem forskellige samfundsgrupper, som færdes side om side, men hvor indbyrdes fordomme trives i bedste velgående. Vi gennemførte projektet med unge fra Amager og beboere på det lokale plejehjem. Og det var så stor en succes, at vi nu ønsker at videreudvikle vores erfaringer og gøre det til vores masterprojekt. Vi ønsker at skabe en reel metode til dialog og nye handlemuligheder via auditive møder. Formålet med vores masterprojekt er at gennemføre et metodeudviklingsprojekt med i alt 4 modelforsøg med forskellige socialt udsatte grupper. Projektet er et samarbejde mellem Seum, Teater Cebu, Teateret Carte Blanche, Limfjordsteatret og masteruddannelsen i teaterpædagogik. Som noget nyt ønsker vi at prøve at overføre performance-genren til det æstetisk-pædagogiske felt og udvikle en metode, som gennem fortællinger og dialog kan få mennesker til at udvide deres blik på sig selv og hinanden. Det vil vi gøre ved at skabe et fællesskab ud fra et ritual, som åbner op for dialogen og dermed smitter af på oplevelsen af, hvem vi er og hvordan vi møder hinanden. På den måde er det vores formål, at vi efter projektets afslutning, at det kan fungere som en afprøvet metode, som kan anvendes praktisk i det æstetisk-pædagogiske felt af medarbejdere i f.eks. boligforeninger, i fængsler og uddannelsesinstitutioner.